Hej. Vi har lavet forsøget om alkoholgæring og øh, ved gæring af glukose, som også er et sukkerstof, der danner vi simpelthen etanol. Og almindeligt gær det bruges som selve gærstammen til, til at frembringe den størst mulige mængde etanol. Og hele vores formål er simpelthen at danne det her etanol ved at gære glukose. Da der ikke er oxygen til stede, vil gærcellerne simpelthen forgære glukose til etanol, og så frigiver vi CO2, som også er kuldioxid. Ud fra det udregner vi så, hvor meget alkohol og kuldioxid, der højst kan dannes i hele forsøget. Til selve forsøget, der skal vi bruge et måleglas på 100 ml, en vægt, og der er det meget vigtigt, at vi bruger den samme vægt, en konisk kolbe på 250 ml, en prop og et gærrør, og som også kaldes en vandlås, så glukose, som vi så skal have til at gære, og så normalt bagegær. Når vi gærer forskellige sukkerstoffer, dannes der selvfølgelig alkohol. Og gæring finder sted, fordi at de små organismer har til funktion at nedbryde hele sukkeret. Når hele forsøget er i gang med at gære, så dannes der CO2. Og CO2, det vil rigtig gerne ud af kolben, og derved, der mister gæringen ilt. Og det vil sige, at sukkeret det bliver nedbrudt, og der dannes simpelthen kuldioxid og alkohol. Og der kan ikke komme dioxygen ned i kolben, da vi har den vandlås, fordi at dioxygen det ikke er særlig blandbart med vand. Nu vil jeg så gerne fortælle lidt om det, der definerer en alkohol. Og definitionen på en alkohol, det er, at selve stofklassen, det hedder enten en alkohol eller en fenol. Og den karakteristiske gruppe hedder UH. Og derved der kan man kende, at det er en alkohol. Så har vi for eksempel etanol, som også har formen CH3, CH2, OH. Og der kan vi høre igen, der har vi det her OH, som er definitionen på, at det er en alkohol. Det, der beskriver det i selve ordet, er det OL, som er i slutningen af det. Så har vi også et andet alkohol, som hedder propanetol. Det beskriver, at selve den karakteristiske gruppe, som vi havde, som hed OH, den sidder på det første carbonatom. Så har vi for eksempel også propan-3-ol, og det betyder, at vores OH-gruppe, som igen karakteriserer, at det er en alkohol, den sidder på det tredje carbonatom. Og så har vi noget med primære, sekundære og tertiære alkoholer. En primær alkohol, det er, at OH-gruppen, den altid sidder på den første carbonatom, som er forbundet med to H'er og et R, som har en betydning af, at der er et bestemt antal C-atomer, som bestemmer selve atomet. Ja. Og en sekundær, der har vi OH-gruppen, som sidder, man ved ikke om den sidder i midten, men der har et vis antal C-atomer til højre side, og et vis antal C-atomer til venstre side, og så er den også forbundet med et H. Som man for eksempel kunne se her med propan-3-ol. Tertiær, der er OH-gruppen, den er også forbundet til et carbonatom igen. Så er der enten et vist antal C-atomer forbundet til højre side, et antal C-atomer forbundet til venstre side, og så kan der for eksempel være en forgrening opad. Så har vi noget med reaktionsskemaer, hvor et alkohol det indgår. Vi tager et forsøg, som vi er i gang med lige nu. Der har vi C6H12O6, som også er glukose, som så når det gærer, så bliver det til CH3, CH2OH plus CO2, og så har vi selvfølgelig så afstemt med
med totaller foran dem her, så der kommer lige mange C, H og O atomer på hver side. Det er en måde at have et reaktionsskema på, for eksempel med glukose. Vi har også et reaktionsskema med etanol, hvor det bliver omdannet i kroppen. Der har vi etanol, som hedder CH3, CO2, OH, plus, så når vi trækker vejret, så får vi noget O2 ned, og det bliver så til noget CH3, CHO, plus noget vand, som så dannes ned i kroppen. Dette stof, det hedder også etanal. Så trækker vi så etanal, som har formen CH3, CHO, plus O2, som igen, fordi vi trækker vejret, og det kan også komme ned i kroppen, så reagerer det også. Det bliver så til CH3, COH. Dette stof, det hedder så etansyre eller eddikesyre. Så trækker vi så vores eddikesyre, som har formen CH3, COOH, plus igen trækker vi ilt ned i kroppen, og så danner vi så CO2, som kommer op igen, plus noget vand, altså H2O. Hele forsøget det starter med, at vi tog 25 gram glukose, og så opløste vi det i 120 ml vand. Derefter hældte vi cirka en fjerdedel af en pakke gær ned i det, som vi så smuldrede, så det havde en større overflade til at reagere på. Så sætter vi så vores vandlås på kolben, og så hælder vi en lille smule demineraliseret vand ned i, så O2 det er ikke kommet ned i kolben, for det vil vi helst ikke have, fordi så laver vi en forbrænding dernede, så vi helst ikke vil have. Så vejer vi indholdet med selve vandlåsen og det hele dernede i. Derefter så lod vi det stå i en uges tid, til vi havde kemi igen, og så vejede vi det hele igen, for at se hvilken forandring der var sket. Så tog vi cirka det, der svarede til 100 ml af gæringsproduktet, helst uden det, der var gærslam og alt det, der vejede rigtig meget. Og så målte vi så selve volumen. Vi tog så de der 25 gram, og så vejede vi det, som jeg sagde lige før, med selve kolben og vandlåsen og det hele. Det var så 330,77 gram. Og efter den uge, som der cirka var gået, så vejede vi vores produkt og vores forsøg igen, som så gav 319,98 gram. Så minusede vi fra M start til M efter gæring, og det gav så 10,799 gram. Og så selve volumen af gæringsproduktet, det giver så de 10,799 gram. For at beregne stofmængden af glukose, så har vi formen N, som er stofmængden, M, som så er massen, og store M, som er den molarmasse. Og man kan se, at det alle sammen er glukose. Vi havde så massen, det var så de 25 gram, og så havde vi den molarmasse af C6H12O6, som så var 180,156 gram per mol. Og det var så lige med 0,13876 mol. Hvis vi så går ned til det her reaktionsskema, står der C6H12O6. Det reagerer så til 2 CH3 CH2OH, som så er etanol, plus 2 CO2, som er kuldioxid. Man kan se, at vi har sat et total foran de her, og det betyder så også, at vi skal have en dobbelt så stor stofmængde. Så vi tager det her og ganger med 2, og så får vi så 0,278 mol. Så vil jeg beregne den teoretiske etanol udbytte, altså det, som var meningen, at vi skulle have, at vi maksimum kunne få. Og det hedder så, selve massen af etanol, det er lige med stofmængden af etanol gange den molar masse af etanol. Og som vi så heroppe før, der er stofmængden af etanol, det var så 0,278 mol.
gange den molare masse af etanol, som så hedder 14,01 gram per mol. Og det er så lige med 12,807 gram. Og så kan vi se, så tager vi det her. Det var så den teoretiske udbytte af etanol. Det var så 12,807 gram. Og vi fik det, som hed 10,799 gram. Og det minuser vi så. Så vi mangler i princippet 2,007 gram. Nu vil vi så beregne den teoretiske volumen af selve etanol. Og der tager vi volumen af etanol. Og det er så lige med massen af etanol plus densiteten af etanol. Massen af etanol, som vi fandt ud af lige før, den teoretiske masse, den var 12,807 gram, plus så har vi fået oplyst, at densiteten af etanol, den er 0,789 gram per milliliter. Derved der får vi 16,232 milliliter. Nu vil vi så beregne den teoretiske volumen i procent, altså det, som vi fik i vores forsøg, det antal procent, vi fik i vores forsøg. Volumen i procent af selve gæringsproduktet, det er lige med V heroppe, som er den teoretiske volumen, plus, eller divideret med V af selve vores gæringsprodukt i milliliter. Så ganger vi det så med 100 for at få det i procenter. Det vil så svare til, at vi får de 16,232 milliliter, som var den teoretiske volumen, plus det vores gæringsprodukt vejede i milliliter, eller fyldte i milliliter. Det ganger vi så med 100 for at få det i procent, og derved får vi 12,113%. Fejlkilder, det kunne for eksempel være, at vi skiftede med vægten, og der kan du både skifte til, at den viser for meget, eller den viser for let. Så det er derfor, at det er meget vigtigt, at vi bruger den samme vægt under hele forsøget. Da vi skulle finde selve alkoholprocenten, der kunne det være svært at få det hele ud af kolben. Det var svært ikke at få alt det gærslam og sådan noget. Og det kan jo enten påvirke forsøget til at få en højere eller en lavere alkoholprocent. Og det sidste, så selve nede i kolben, der vil der altid være noget O2. Og derfor, det O2, der er dernede, det kan så påvirke forsøget i en lille faktor, fordi at hvis der er O2 dernede, så laver den simpelthen en forbrænding, og det skal vi helst ikke have nede i forsøget. Vi kan derfor så konkludere, at selve hypotesen stemmer meget godt overens med det forsøg og vores formål ved selve forsøget. Vi fik dannet vores etanol, og vores udregninger stemmer sådan forholdsvis godt overens med det resultat, som vi søgte efter. Vores alkoholprocent lå på de der cirka 12,113%, men den burde meget gerne ligge på 13-15%.